I eksempel 2.4 skal løsningen skrives op på standard parameterform, og det forklarer eksemplet, hvad det betyder. Det, som understreges, er, at værdien af x1, som vi har her, er afgjort af, hvilken værdi x2 og x3 er. Man skal altså først beslutte sig for en værdi af de to variable, for at vi har værdien af x1. Og det kalder man så for frie parametre, som der også står understreget i teksten. Jeg vil give en nyttig metode til, hvordan man kommer fra den her ligning og så ned til standardparameterformen. Det kan godt være nyttigt lige at have sådan en metode at gøre det til. Og det, som jeg finder nyttigt, er, at man simpelthen skriver eksplicit, at x2 og x3 jo også har en værdi. Nemlig, at x2 er lig med sig selv, altså 1 gange x2. Og at x3 er lig med 1 gange x3. Og grunden til, at jeg synes, det er smart, det er fordi, så fremgår det nemlig, at de koefficienter, som vi har her til den her vektor, der står jo selvfølgelig et 0 og et 0 her. Og de koefficienter, som vi har her til x2, der står så et 0 her. Og så har vi koefficienterne til x3 her, og der må så være et 0 her. Dem kan vi så se overført direkte ned til vores standard parameterform her. Og så er der selvfølgelig bare navneskiftet. X2 det bliver til S, og x3 bliver til T, fuldstændig som der redegøres for i teksten til eksempel. Så mit forslag er, når man laver standard parameterform, at man skriver det indlysende op, nemlig at x2 er lige med x2, og x3 er lige med x3, så har man en oversigt, som gør det meget nemt at opstille den endelige standard parameterform hernede. I eksempel 2.11 skal vi udføre rækkeoperationen, som hedder R2 plus 2 gange R1. Jeg foretrækker selv, at man lige gør sig klart, at det er jo række 2, som ændres til at være sig selv plus række 1 gange med 2. Og række 2, det er den, vi har her, og række 1, det er den, vi har her. Så skulle det lige være på plads. Det er nyttigt, når man skal udføre en rækkeoperation som den her, at man deler den op. Man kunne for eksempel starte med at lige tage række 1 og gange med 2. Så hvis vi laver en lille mellemregning, så siger vi række 1 gange med 2, det er lige med 2x1 plus 4x2, og det er så lige med minus 6. Og det var altså række 1 heroppe, som jeg ganget med 2. Og så skal jeg så lægge række 2 til. Så det er lidt banalt bare at skrive række 2 op igen. Men det, der giver mening, er, at man så kan sætte en streg under, og så kan vi simpelthen bare lægge sammen lodret. Og det bliver så til 3x1 plus 5x2 lige med minus 6. Og det er jo den nye værdi af række 2, som resultat af rækkeoperationen står der. Måske skal vi lige understrege, at række 1 jo ikke har forandret sig. Den er altså præcis det samme, som den var i det oprindelige ligningssystem.